Et af de projekter, vi har lavet, det er et vandspareprojekt, hvor vi har målt forbruget af vand på nogle institutioner. Så har vi skiftet deres blandingsbatterier til nogle vandbesparende, og derefter målt forbruget igen, og faktisk kan se, at det giver en besparelse. Jeg hedder Kenneth Bastholm Mortensen, og jeg er studeret energiteknolog på KEA, og jeg arbejder i børne- og ungdomsforvaltningens energiteam for Københavns Kommune. Nogle af de fede ting ved det er, at vi kommer ud og snakker med mennesker, synes jeg. Vi bruger meget tid på at formidle ting til forbrugerne, så de forstår, prøver at skabe en forståelse for deres varmeanlæg. Og så synes jeg faktisk også, det er meget fedt at sidde med de beregninger, vi sidder med, og sidde og dykke helt ind i, hvad ens energiforbrug faktisk går til. Og så er det også fedt, at man kan se, at det, man laver, det faktisk giver udbytte. Det giver en besparelse i sidste ende. Det synes jeg er rigtig fedt.